Det findes øjeblik, stille som morgentåge, hvor du kan kende, at noget har ændret sig dybt i kroppen. Kanskje du vågner en dag og mærker, at energien ikke er den samme. Kanskje tankerne strejfer tilbage til år, hvor styrke, lidenskab og livsglæde fyldte hvert hjørne af dagen, og når opleves som et fjernt minde. Er dette alt, som er igen? Spørger du kanskje i det stille, mens hverdagen tikker videre, og du undrer på, om de bedste dagene allerede har glidet forbi. Men i denne stilheden findes også håb, for det er muligt at vende sig mod sig selv med et nyt blik, med nysgerrighed og med mod. Jeg er Dr. Laura. I over 3-10 år har jeg fulgt mænd på rejsen gennem livets faser. Set deres kamp mod træthed, deres savn efter selvtillid, deres længsel efter at føle sig levende, stærke til stede. Jeg har set dem bære byrder af skuffelse, men jeg har også set forvandling, den stille styrken, som vokser, når man våger at give kroppen næring. Ikke gennem piller, ikke gennem raske løsninger, men gennem ægte mat, naturens egne gaver. Dette handler ikke om mirakelkurer, men om at finde tilbage til kraften, som altid har ligget i dig. Hvad om svaret ikke ligger i det komplicerede, men i det enkle? Hvad om det findes matvarer, hverdagslige og jordnære, som kan vække kroppen din på nyt, give dig energi, styrke og selvtillid? I dag vil jeg vise dig 3 slikke nøtter, 3 små underværker fra naturen, som hver dag, og specielt efter fyldte 60, kan give dig tilbage det, du troede var tabt. Jeg vil, at du skal lytte med kroppen, ikke bare med hovedet. Kend, hvordan ordene mine bærer dig mod en ny forståelse. At alder ikke er en dom, men en invitation. At det aldrig er for sent at kende livet fylde dig igen. Når du tror, at energien forsvinder, er det ikke nødvendigvis, fordi kroppen din har sluttet at virke. Ofte er det, fordi den venter på, at du skal give den det, den trænger. Respekt, omsorg og de rette næringsstoffene. Disse 3 nøtterne har, gennem videnskab og erfaring, vist sig at være mere end mat. De er værktøj for vitalitet, symboler på naturens visdom og påmindelser om, at du fortsat kan vokse, fortsat kan blomstre. Dette er rejsen tilbage til dig selv, for dine bedste år er ikke bag dig. De er her foran dig, klare til at blive levet, et bevidst valg af gangen. Nogle matvarer bærer med sig en kraft, som næsten kan kendes med det blotte øje, en kraft, som løfter, nærer og vækker liv i det, som har ligget i dvale. Valnøtten er en slikgave. Ikke bare fordi den ser ud som en liten hjerne, men fordi den i al sin beskedne form indeholder hemmeligheder, som kan forvandle blodets rejse gennem kroppen. Rig på arginin, en aminosyre, kroppen bruger for at danne nitrogenoxid, giver valnøtten dig ikke bare næring, den giver dig cirkulation, den giver dig pulserende liv. Kanskje har du kendt på, at kroppen responderer træer. Kanskje har du opdaget, at nættene er stille, at morgenen mangler det lille løftet, du engang tog for givet. Tom, en af mine patienter, var 68, da han vågede at prøve noget nyt. Han begyndte at spise nogle håndfulde af valnøtter, før han lagde sig om kvælden. Resultatet? En uge, 2 uger, så kom ændringen. Morgener med mere kraft, en hjerne, som føltes klarere, en krop, som var lettere at bære. For det er ikke bare blodet, som får hjælp. Omega-3-fedtsyrene i nøtten roer inflammation, beskytter hjertet og giver ny energi til alle celler, som råber efter opmærksomhed. Mange leder efter løsninger, som lover raske resultater, men det er i det tålmodige, i det daglige valget, at virkelig ændring vokser frem. Valnøtten bliver ikke bare mat. Den bliver et symbol på at åbne op. Lad cirkulationen flyte. Lad kroppen vågne til liv. For bedre blodstrøm er grundlaget for alt. For hjertet, for hjernen, for evnen til at føle sig levende og til stede. Når blodet flytter frit, følger klarheden. Når klarheden kommer, vender håbet tilbage. Alt begynder med den enkle nøtten, den daglige omsorgen. Det lille løftet om, at du fortjener at føle styrke. Hver morgen, hvert eneste år. Nogle matvarer bærer med sig en kraft, som næsten kan kendes med det blotte øjet. En kraft, som løfter, nærer, vækker liv i det, som har ligget i dvale. Valnøtten er en slikgave. Ikke bare fordi den ser ud som en liten hjerne, men fordi den, i al sin beskedne form, indeholder hemmeligheder, som kan forvandle blodets rejse gennem kroppen. Rig på arginin, en aminosyre kroppen bruger for at danne nitrogenoxid, giver valnøtten dig ikke bare næring, den giver dig cirkulation, den giver dig pulserende liv. Kanskje har du kendt på, at kroppen responderer træere. Kanskje har du opdaget, at nættene er stille, at morgenen mangler det lille løftet, du engang tog for givet. Tom, en af mine patienter, var 68, da han vågede at prøve noget nyt. Han begyndte at spise nogle håndfulde af valnøtter, før han lagde sig om kvælden. Resultatet? En uge, 2 uger, så kom ændringen. Morgener med mere kraft, en hjerne, som føltes klarere, en krop, som var lettere at bære.
For det er ikke bare blodet, som får hjælp. Omega-3-fedtsyrerne i nøtten roer inflammation, beskytter hjertet og giver ny energi til alle celler, som råber efter opmærksomhed. Mange leder efter løsninger, som lover raske resultater, men det er i det tålmodige, i det daglige valget, at virkelig ændring vokser frem. Valnøtten bliver ikke bare mat. Den bliver et symbol på at åbne op, lad cirkulationen flyte, lad kroppen vågne til liv. For bedre blodstrøm er grundlaget for alt. For hjertet, for hjernen, for evnen til at føle, se levende og til stede. Når blodet flytter frit, følger klarheden. Når klarheden kommer, vender håbet tilbage. Alt begynder med den enkle nytten, den daglige omsorgen, det lille løftet om, at du fortjener at føle styrke. Hver morgen, hvert eneste år. Det findes nytter, som bærer med se en hemmelighed dybere end smag og tekstur. En styrke, som når helt ind til kernen af din maskulinitet. Paranøtten, stor og næringsrig, er mere end et tilskud. Den er naturens svar på kroppens behov for balance, på det tavse råbet fra hormonene dine ætter hvert som årene går. Inde i denne nytten findes et mineral, som sjældent får opmærksomhed, men som er afgørende. Selen. Et sporstof så mægtig, men så diskret, at bare én paranøt om dagen kan udgøre forskellen mellem ligegyldighed og vitalitet. Gary, 66 år, havde længe følt, at lyset inde i ham sagte blæknede. Han vågnede tung, tankene var grå, og glæden over samvær var erstattet af tomhed. Da han begyndte at spise en paranøt hver morgen, startede en stille forvandling. Humøret lysnede, tankene blev klarere, og han kendte en ny drivkraft vokse frem. En energi, som ikke var hektisk, men jævn og bærekraftig. For selen er afgørende for testosteronproduktion, for prostatahelse, for sædkvalitet og for at holde hormonerne i balance, når livet ændrer retning. Paranøtten minder os om, at balance ikke er et engangsprojekt, men et dagligt arbejde. En liten handling, som giver store ringvirkninger i kroppens indre landskab. Når du giver kroppen selen, giver du den værktøjet til at genoprette sin egen styrke. Bygge op libidoen på nyt og bevare livsgnisten uden at overdrive eller presse. Det handler ikke om at være ung for enhver pris, men om at finde en ny rytme, en ny måde at være mand på, hvor styrken er like myge i sindsro som i fysisk kraft. Paranøtten bliver da ikke bare et kosttilskud, men en påmindelse om, at også du fortjener at føle dig hel og være i balance hver eneste dag, uanset alder. Nogle gange sker de største forandringerne ikke gennem én handling, men gennem mødet mellem flere kræfter, flere små valg, som virker i samme retning. Slik er det også med nøtter. Når du forener valnøttens styrke for blodcirkulation, pistachiens energi for nærvær og intimitet, og paranøttens kraft til at genoprette balancen i hormonene, opstår en synergi, som ingen enkelt nøt kan skabe alene. Hver nøt bærer sit eget løfte, men sammen bygger de et fundament, som støtter kroppen på flere niveauer, fra blodets rytme til hjertets ro til sindets klarhed. Dane, 71 år, havde prøvet myge. Men det var først, da han lagde sammen de 3 nøttene i en daglig rutine, at han virkelig mærkede forskel. Efter 21 dage kendte han, at energien steg, tankene var lysere, kroppen mere levende, og lysten til at tage vare på sig selv kom tilbage. For det er ikke magi, det er naturens egen måde at skabe balance på. Valnøttens arginin giver fart til blodet, pistachiens antioxidanter beskytter, og paranøttens selen bygger op det, som er skørest i overgangsalderen, hormonerne. Når du vælger at kombinere disse nøttene, giver du kroppen din alt, den trænger for at blomstre, dag efter dag, år efter år. Det er ikke bare et spørgsmål om næringsstoffer. Det er et spørgsmål om at lytte til kroppen, ære dens behov og genopdage forbindelsen mellem mat og livskraft. Det handler om at forstå, at vitalitet ikke er en enkel gave, men et resultat af små, beviste handlinger, valgt med kærlighed, udført med tålmodighed. I denne sammensætning finder du nøglen til mere energi, mere balance og et dybere møde med dig selv. Det findes en stilhed, som er farligere end ord, en indre stemme, som hvisker, dette er bare sådan, det er nu. Resignationen kommer snigende, stille og fester sig som et slør over livet. Du vågner, kender, at kroppen er tyngre, at tankerne er langsommere og tænker, at forandring ikke længere er mulig. Kanskje kender du dig igen i Bill, 69 år, som troede, at dette nye, sværkere hjertet var slutten på rejsen, at det var selve prisen for at blive ældre. Han sluttede at lede efter muligheder, sluttede at stille spørgsmål, sluttede at tro på egen styrke. Men sandheden er en anden. Det er ikke aldringen i sig selv, som stjæler vitaliteten. Det er, når vi slutter at reagere, slutter at udfordre den stille stemmen, som siger, at forandring ikke længere er mulig. Det er i øjeblikket, vi resignerer, at vi mister den indre flamme.
For at sige ja til resignation er at sige nej til alt livet fortsat kan give. Det er ikke kroppen, som har mistet sin kraft. Det er viljen til at handle, viljen til at bryde mønstret, som bestemmer, hvor rejsen skal ende. Nøglerne til vitalitet ligger ofte ret foran os, men resignation gør os blinde. Når du vælger at se forbi gamle sandheder, åbner du døren til forandring, til at begynde igen, til at kende glæde, til at opdage, at styrke findes i hver ny dag. Fejlen er ikke at blive ældre. Fejlen er at tro, at du ikke har noget mere at give, og acceptere stilheden uden kamp. Livet spørger ikke, om du er ung eller gammel. Det spørger bare, er du villig til at prøve? Er du villig til at tage vare på dig selv? En liten handling om gangen, der forandres alt. Det er i det enkle, at forvandlingen bor. Ikke i komplicerede diæter, ikke i strenge programmer eller kostbare tilskud, men i små vaner, som får lov at gro stille dag efter dag. Kroppen din længter ikke efter perfektion, den længter efter omsorg. Den længter efter en rytme, som giver den ro, næring og styrke. Uden pres, uden stress, men med kontinuitet og tillid. Start dagen i stilhed. Lad en eneste paranøt lande i hånden din. Føl dens vægt, dens løfte om balance og styrke. Et enkelt greb for hormonerne dine, for prostataen, for energien, som skal bære dig gennem dagen. Lad dette lille ritualet blive et anker. Et tegn på, at du prioriterer dig selv, før verden kræver sit. Ved lunch, når kroppen trænger påfyld og sindet søger klarhed, vælg en håndfuld pistagenøtter. Kend, hvordan smagen fylder munden, hvordan energien gradvist stiger. Dette lille tilskuddet giver blodet nyt liv, styrker lysten og minder dig på, at hver dag kan indeholde glæde, nydelse og nærvær, også midt i rutinen. Når kvælden kommer, og du forbereder dig til ro, giv kroppen en sidste gave. Nogen valnøtter, før søvnen sænker sig. Tænk på alt blodet, som nå får strømme frit, på hjertet, som får hvile, på kroppen, som får tid til at hente sig ind. Ikke som et krav, men som en omsorgshandling. Ingen piller, ingen slidsom træning. Bare en stille aftale med dig selv om at fortsætte rejsen mod vitalitet, en dag ad gangen. Denne rutinen er ikke et mål, men en vej. Det er summen af små handlinger, som, lagt sammen, skaber en ny virkelighed. Du giver dig selv tid, du giver dig selv næring, og du giver dig selv tilladelse til at blomstre. I dit eget tempo, med din egen styrke, akkurat der du er nu. Du bærer fortsat styrken i dig, selv om dagene nogle gange føles tunge, og årene minder dig om alt, som har gått tabt. Men jeg vil, at du skal vide, fra det dybeste af mit hjerte. Kroppen din er ikke færdig. Livet dit er ikke på vej mod slutten. Du har fortsat så mye at tilby, så mye at erfare, så mange øjeblik at fylde med mening. Fornyelsen venter ikke i det fjerne, den begynder nu. I det lille valget, du gør for dig selv, dag efter dag. Når du giver plads til valnøtter, pistagenøtter og paranøtter, giver du dig selv mere end bare næring. Du giver dig selv håb, giver dig selv respekt, giver dig selv lov til at vokse, uanset hvor mange år du har samlet. Dette er ikke et løfte om mirakler over natten, men om en langsom varig genfødelse. Du kender det, når energien vender tilbage, når hovedet er klarere, når kroppen lytter og responderer. Det handler om konsistens, om at møde dig selv med tålmodighed, med ømhed og med vidsheden om, at det aldrig er for sent at leve fuldt og helt. Du har så mye mere at give til verden, til dem du elsker, til dig selv. De bedste årene ligger ikke bag dig. De bedste årene er foran dig. Venter på, at du skal gribe dem, skabe dem, leve dem, et lille valg om gangen. Du er ikke bare et produkt af fortiden din. Du er arkitekten for den fremtiden, du ønsker at bygge. Hvis dette rører noget i dig, del det i en kommentar, lik videoen og abonner for flere råd og inspiration. Del gerne med venner, brødre eller forældre, som trænger at blive mindet på, at livet kan blomstre, uanset alder. Begynd i dag. Begynd med det lille. Begynd med dig selv. Og husk, selv efter 60 kan livet lyse stærkt, kan kroppen svare, og hjertet slå med ny kraft. Du er værdifuld, du er levende, og rejsen din har så vidt begyndt. Tusen takk for at du så på. Jeg håper dette hjalp deg litt på veien mot bedre helse. Husk, små endringer hver dag kan gjøre en stor forskjell. Vi ses i neste video.